I skal stemme på Venstre, hvis I også siger nej tak til, at regningen for de udfordringer, vi står overfor i Danmark, skal sendes ind i børneværelset til os unge mennesker. Så vi skal være åbne i forhold til alle dygtige, der gerne vil komme ind og bibringe det danske samfund nogle kvaliteter, lige så vel som vi skal motivere flest mulige unge til at rejse ud i verden. Det har vi brug for. Byd varmt velkommen til Svinget! Nye tider kræver klare svar og konkrete løsninger. Vi kan ikke leve af luftige planer, ukontrolleret gældsætning og skattestigninger. Danmark har brug for kontante reformer og holdbar vækst. Jeg håber, at du vil vise mig din tillid ved at stemme personligt på torsdag.